man har jo fået indtrykket af, at nu er alle de dårlige tider i OB slut. Ja. Altså 7 point i 3 kampe, det vækker jo forventninger rundt omkring. Mm. Og nu, du siger det jo selv, altså Hobro burde jo i almindelig bevidsthed jo ikke være nogen modstander. Nej, det har man sagt i mange år. Men det har man sagt i mange år, og de har så alligevel overrasket, men de er dog inde i en fase nu, og de har ikke scoret endnu, de har ikke fået point. Nej. Det ser ikke fandens godt ud, bortset fra, at der var 20-25 minutter mod Midtjylland, hvor man tænkte, at de kan sgu godt noget alligevel. Ja. Så OB er stiller med samme hold, som vandt over Nordsjælland, det vil sige. Fuldstændig det samme. Ja, ja, Harry Skulason kommer til at spille højre kant igen. Ja, det var lidt af en genistreg, synes jeg faktisk. Lidt af en genistreg, og man glemmer lidt, at han faktisk, som da han blev professionel, var det et eller andet sted, Derby eller, ja. Eller England, der ja. Blev han solgt som kantspiller. Ja. Og har spillet det, da han var ungdomsspiller, så det er ikke uvant for ham. Vi kan vel godt sige, det her det handler simpelthen om, det er kampen, hvor OB skal vise det her alvor, fordi jeg vil sige, hvis de taber i morgen, jamen så bliver... Så er forventningerne dæmpet, jamen så er det blevet alligevel ikke til det, som det skulle her i foråret. Så bliver der stille igen, ikke? Ja, så bliver der lidt stille i gaderne, så bliver der ikke sang i gaderne og gang i sagerne, som en vis ex-landstræner sagde. Nej, så kommer der en landskampspause, og Danmark er ikke med. De spiller godt nogle Island, som er med i øvrigt med 2 OB-spillere jo. Så kan de rende og træne dødbold og brysttæmning og vristspark dernede, uden det har den store virkning nede i Ådalen.